Du skal væk derfra. Au. Men han er jo blevet ramt på gangen nu. Det er Lasse også. Shit. Det er måske ikke lige så godt. Nej, godt. Det er lige på. Fuck. Lige på den. Det er ikke dyrt med. Den her. Det går fint. Det er jo en anden ting, vi Han kan ikke skyde. Ja, man kan se, der bliver skud. Eller hvad? Nå, det lyder som om batteriet er ved at... Han kunne ikke, Lasse, han kunne ikke skyde. Ja. Det er faktisk, det ved. Ja, det er godt klaret. Jeg synes, Lasse han bliver ramt godt. Anders. Ej, det er nok, mand! Hallo, stop! Stop!